Ikke? Det er det der med de små detaljer, der kan gøre, at det er en helt anden oplevelse. Både at gå rundt i byen, men også sådan at høre på folk. Ja, den måde vi arbejder på, det er ligesom at sige, det kan godt være, at der er en borgmester, der har været i nabobyen og fået en eller anden fantastisk idé om, at nu skal vi altså også have sådan et kulturhus af lige præcis den der arkitekt, eller nu må vi da have sådan en bygning, der ser lige præcis sådan ud. Man kan nogle gange blive sådan helt forelsket i de her fantastiske bygninger og i formen. Men det her med livet, det er sådan lidt mere flydende og svært at tage fat på, og måske også lidt mere hverdagsagtigt. Så nogle gange så kommer vi til at glemme det lidt. Det er også det, vi går rundt i. Og det er bare de der mennesker, der sidder derude på pladsen og slikker sol. Men det er jo væsentligt. Det er jo helt det, der får byerne til at hænge sammen. Så derfor så er det rigtig vigtigt, at vi på en eller anden måde får opmærksomheden rettet imod det. Og noget af det, vi gør hos genarkitekter, det er, at vi analyserer det og prøver at forstå det og kigge på, hvor er det overhovedet mennesker bevæger sig. Hvorfor er de der og ikke derovre, og hvordan spiller klimaet ikke? Fordi en plads er jo ikke det samme på hele pladsen. Det kan være, der er et godt hjørne med masser af sol og så videre og så videre. Så det her med at forstå livet bedre og arbejde med rummene som lim, der ligesom får det hele til at hænge sammen, og så til sidst snakke om, jamen, hvad er det så for nogle bygninger, og hvordan skal det se ud? Og det her med, at livet er vigtigt, det er der rigtig mange, der er enige om, at det er det. Og man skriver det ind i programmer og visioner og bæredygtighed osv. osv. Og når det så kommer til realiteterne, man laver sådan nogle fine tegninger, og der er skater og alt muligt på, og så kommer man ud i Tuborg Havn, helt nyt, og så ser det sådan her ud. Og der er gode materialer, og der er nogle fine arkitekter, der har været på spil, så det er jo ikke sådan, fordi... Men det er jo ikke sådan, at man tænker, wow, nu slår jeg mig lige ned her på den her bænk. Der er ikke rigtig noget at kigge på. Der er ikke rigtig noget at komme efter. Og det kan godt være, at man kan sætte sådan i den der med bæredygtighed i forhold til bygningerne, men der er et eller andet, der ikke rigtig spiller. Så kan man sige, at det der er fordelen, for det her er jo ret nyt, men det der er fordelen, når man ligesom har noget, der allerede eksisterer, som man jo i høj grad har her i Rønne, så har man også noget at bygge videre på. Det er jo ikke sådan, at man her behøver at gå ud og opfinde en ny, eller en dyb tallerken. Der er jo i virkeligheden rigtig meget liv, så det er måske noget med at se det, der er, og så lægge nogle lag til, nogle funktioner til, underbygge det, få det til at spille lidt mere. Ja. Og så var der det her med at komme rundt i byen, altså at tænke, det at transportere sig rundt, så mere end bare at komme fra A til B. Og tit og ofte, så er det her med transport, og med at komme rundt i byen, hvad enten det er til fods eller cykel osv., noget vi tænker meget som sådan en funktion. Og så er det måske kun det her, et busskur, eller hvad det nu må være, som fungerer, men som måske ikke giver noget ekstra kvalitet i hverdagen, kan man sige. Så er der også andre steder, for eksempel her i Vikingstad i Sverige, en ret lille by, hvor de faktisk har formået at få stationen til at blive et mødested, hvor folk kommer forbi, kommer ind i kiosken, eller får klippet hår, af alle mulige andre grunde, end lige præcis at tage med toget. Og det ved jeg godt, det gør man jo ikke på Bornholm, men det kan være, at man skal med bussen, eller man skal noget andet, eller man skal lige ned i Brugsen. Kunne det så være, at man også lige kunne gøre noget andet samtidig, når man nu alligevel skulle derned? På den måde, så kan man jo lige pludselig få nogle sådan synergieffekter og få noget byliv. Et godt eksempel, synes jeg på det her med, at man kan faktisk godt have byrum, som fungerer, selvom der både er biler og cykler og gående, er strædet inde i København, hvor der er alle de her forskellige trafikanter. Og det, der gør, at det fungerer, det er, at det foregår på fodgængernes betingelser. Så her har man altså tænkt mennesker først. Hvad er det, der gør, at man kan gå her, både som voksne mennesker, men jo også, hvis man er et barn. Og det er nogle gange meget godt at tage de briller på, og tænke, hvad nu hvis jeg er 5 år? Vil jeg så gå her alene, eller skal jeg holde min mor i hånden, eller hvordan vil det så være at færdes sig? Eller hvis jeg er ældre, og går lidt mere besværet, osv. Men her kan man faktisk færdes trygt og godt, og så kan det godt være, at der kommer en motorbølle i ny og næ, men det kan man også leve med. Altså det kan det godt holde til, det her rum. Og det jeg også synes, der er fantastisk ved det her rum, det er, at nogle gange, så kan vi forfalde til det her med byrum, og så tænke, det er torve og pladser, men det her, det er jo faktisk bare en god gade. Så både at tænke store torv, byrummene som de klassiske, de gode hjørner, men også at tænke gaderne, så man lige pludselig begynder at have et netværk, der hænger sammen, hvor man kan gå rundt, og man også bare kan nyde og gå ned ad en dejlig gade.
hvilket man gør rigtig meget i hverdagen. Et af de steder, et eksempel jeg har taget med, hvor vi har arbejdet med det her med at få det til at hænge bedre sammen, men også med at omsætte en vision, eller det vi vil lige nu, det er i Norge, i en by, der hedder Hamar. Den har omkring 19.000 eller 29.000 indbyggere, deromkring. Og ligger rigtig smukt ned til Mjøsa, en sø, og har så en jernbane, der går igennem. Og i Hamar har man en vision om gerne at være en by, der ligger ved vandet, man vil gerne udnytte det her vand bedre, og det har man længe haft. Så der er vi i gang med at kigge på, hvordan er det så, man kan gøre det, og så kan man jo se på, jamen, hvilke aktiviteter kan man lave rekreativt, hvordan kan man udnytte vandet bedre. Så det er selvfølgelig en dimension ved det, men noget andet er jo, hvordan hænger det overhovedet sammen. Og i Hamar er det sådan, at der har det været orienteret rigtig meget omkring jernbanen, som løber i den her linje ned igennem Hamar, og som udgør sådan en barriere for, at man faktisk ikke rigtig kan komme ned til vandet, og man måske har glemt at lave nogle vejforbindelser, der går sådan, der krydser. Så det har meget været den der sådan, orienteret omkring jernbanen, den linje. Det kan man jo gøre noget ved. Noget andet, der er i Hamar, det er ikke ulig Store Torv herude. Det er, at der er omkring 40 biler, tror jeg faktisk også, det er i Hamar, der står dernede ved vandet og har en fantastisk udsigt. Helt fantastisk udsigt. Lige hernede, sådan, ikke særlig langt fra byens centrum, en rigtig god placering. Og så er det jo, man må spørge sig selv, hvis vi nu gerne vil have en by, hvor vi gerne vil bruge af det her vand, hvor vi synes, det er dejligt at være, hvor der er nogle rekreative forløb hernede ved vandet osv., at man også kan gå ned og handle ind, og så også kan gå ned til vandet, skal de der 40 biler så stå der, eller skal vi finde en anden løsning? Og så er det klart, så går alt det der voksen pragmatiske i gang med, så må man hugge en hæl og klippe en så og finde ud af det. Men det er det arbejde, de er gået i gang med. Og et eller andet sted er det vigtigt at tage den der beslutning og sige, jamen hvad er det for en by, vi gerne vil have? Hvad er det for en by, vi gerne vil have for de unge, men også for andre? Og så finde ud af, jamen, hvordan kan vi så komme derhen? Og hvad har vi allerede? Hvad er det, der skal justeres? Og nogle gange er det måske ikke det store. Det har vi oplevet her og også mange andre steder. Måske er der bare lige nogle små missing links, som skal repareres, og så hænger det hele lige pludselig meget bedre sammen. Og måske er der lidt biler, der skal fjernes, og der kommer helt sikkert også nogle protester, men det kan man nok også godt finde ud af. Så det er et eksempel. Og der kunne man også spørge hernede på Rønnehavn, jamen er der potentiale for mere liv? Hvordan med forbindelserne? Kan man tænke de her gader, også i Rønne og byrum i det hele taget, som mere end bare noget, der går fra A til B? Så det var det ene, jeg vil tale om. Lidt det her med, hvordan er det, vi går rundt. Og det, der er væsentligt, det er at prøve at tænke det sådan helt i øjenhøjde og sige, jamen, hvem er det egentlig, der skal komme her? Og hvor skal de komme fra? Det er jo rigtig godt, når man har nogle uddannelsesinstitutioner. Kunne man bruge dem lidt bedre, osv. Hvornår er der nogen her? Det næste punkt handler om det her med en levende by, altså det her med byliv, og hvordan man kan komme dertil. Og der vil jeg tale sådan lidt generelt, men jeg håber, I sådan kan relatere det til Rønne på en eller anden måde, og så kan vi jo tale videre bagefter, sådan konkret, håber jeg, både når der er spørgsmål og sådan noget, men I må også meget gerne gribe fat i mig og tage en snak omkring det her med levende byer, og hvordan og hvorledes vores erfaringer. Noget af det, jeg har nævnt en lille bitte smule, som er væsentligt, mener jeg, at tage fat i, det er sådan de der lokale, måske lidt oversete pladser. Fordi man netop meget nemt kan komme til at fokusere på den store plads, men hvordan er det, det hænger sammen? Der er en stor plads, så må der også være nogle små lokale pladser, hvordan forholder de sig til hinanden, og hvordan hænger de sammen. Så det her med hverdagsrummet, at få det godt op at spille. Og når jeg siger hverdag, så behøver det faktisk ikke at være usandsynligt kedeligt. Så må det faktisk godt være, at man gør hverdagen lidt til en fest. Altså, at det bliver lidt bedre i hverdagen at gå rundt. At man oplever noget. Der kan også sagtens ske noget i de her sådan, hverdagsrum indimellem. Så det handler om, at man får noget, der faktisk fungerer og er holdbart også på lang sigt. Her er et eksempel fra Sverige i Ystad, hvor der er 18.000 indbyggere, hvor man faktisk har formået at få samlet rigtig mange indkøbsaktiviteter nede omkring et indkøbstorv, eller hvad hedder det, et indkøbsstrøg, og har en meget levende indkøbsgade. Og det der er pointen her, det er det her med at huske at prioritere.
at det duer jo ikke, hvis man tænker, nu skal vi bare have byliv og pladser osv. ud over det hele, så bliver det ingenting. Altså, så bliver det for spredt. Så det der med at finde ud af, jamen, hvor er vores centrale torv, hvad kan vi regne med her, hvor er det sådan lidt mindre, osv., hvor vil vi gerne koncentrere noget handel, nogle bestemte aktiviteter, at man ligesom får dannet noget, her måske et kulturområde, osv., her er et blåt strøg, et grønt strøg, alle de der ting, altså får noget struktur på, og får samlet aktiviteterne, så det ikke fader ud. Så handler det også om at få det til at spille sammen, at man laver noget, der overlapper, så at sige. Her er der et eksempel på en butik, og hvor der så bor en herre ovenpå. Og man kan sige, nå ja, men det gør jo faktisk en hel verden til forskel, at når butikken lukker, så er der faktisk en heroppe, så er der nogen hjemme, så er der lige pludselig lys i vinduet heroppe. Det gør det til en helt anden by at gå i. Jeg ved ikke, om jeg har prøvet at gå i nogle af de der byer, hvor lige pludselig så lukker det hele. Klokken er 5, og alle går hjem. Det er ikke særlig rart. Så det der med, at der også er nogen, eller hvis man lige skal gå ned fra bussen, at det så ikke er igennem et eller andet erhvervskvarter, eller hvad det nu kunne være, men at der faktisk er nogen hjemme, kan gøre en verden til forskel, og kan gøre, at man måske faktisk tager bussen, eller cykler, og ikke nødvendigvis sætter sig ind i sin bil, og så parkerer den nede på torvet. Så handler det også om at lige få folk til at blive bare lidt længere. For hvis man kan det, så får man faktisk meget mere liv, kan man sige, for sin indsats. Det vil sige, at hvis man bare haster igennem, hvis alle bare skal hurtigt fra A til B, så er der ikke så meget ved det, men hvis folk bare lige bliver lidt længere, så når de alligevel er nede og handle ind, så måske også lige slå sig ned, få lyst til det, eller gøre noget andet, jamen så har man vundet en hel del. Det handler om at tænke hele året rundt og hele dagen rundt, så det ikke kun er for eksempel her om sommeren, at der sker rigtig meget, og så går man ind i den der, så bliver det hverdag, og så sker der måske ikke helt så meget, eller det kan være, at